Mit navn er Rikke Kutyza, og jeg er afdelingssygeplejerske på Sterilcentralen på Regionshospitalet Randers. Den her proces, den har været i gang siden 2017, hvor vi skulle bygge ny sterilcentral til Regionshospitalet Randers. Der har været mange overvejelser i forhold til, hvordan at indretningen skulle være på sterilcentralen. I både i forhold til altså de tre store rum, som er indleveringen og præparationen, og så det her, som er vores sterillager, hvor vi pakker til alle operationer på vores operative afdelinger. I forhold til sterillageret har det været meget vigtigt for os at have kigget ind i de hygiejniske retningslinjer for hvordan og hvorledes, fordi vi er faktisk i en kategori niveau 5 hygiejnemæssigt, som er noget af det reneste overhovedet, man kunne forestille sig på et sygehus. Og derfor har vi valgt den her løsning med det her reolsystem, fordi at vi kan faktisk skille det hele ad, og så kan vi komme det i vores kabinetvasker, så de kan blive gjort rene. Det er en ting af dem, som vi virkelig har tænkt meget over. Vi har også tænkt over fleksibiliteten i forhold til, hvordan reolerne kan blive lavet i forhold til de arbejdsgange, vi har. Så kan jeg jo lige demonstrere det her reolsystem her, som vi bruger som et indstikskab, kan man sige, hvor vi simpelthen tager vores procedurasæt her, og så skubber vi dem ind her. På den her ene side her, så kan vi jo tage procedursættene ud den her vej, og så har vi igen muligheden for at så få pakket nogle flere ind her på den anden side, skubbet nogen ind på den anden side, så vi hele tiden har fyldt op. Som mennesker så er vi jo forskellige højde og drøjde. Nogle er høje, og nogle er ikke så høje, for eksempel mig selv. Men der er fordelen ved, at vi den øverste skuff har stop, og så kan den kippe, sådan en som mig kan nå. Men det gør også hele tiden, at vi får brugt det op, som er i skuffen, så noget af det ikke går hen og bliver for gammelt. Den her midterskub, den har stop, så vi kan have hænderne frie til at tage det op, som er hernede i, og samtidig så er der heller ikke noget, der kan falde ned på gulvet. Og i forhold til vores container og instrumentsæt, som kan være meget tunge, er det vigtigt, at vi kan køre i hylder ud, hvor vi kan flytte containerne direkte ind i vores case cards, eller på en hylde, eller enten på en vogn, eller et eller andet, vi sådan skal have skubbet dem ind i. Vi tænkte, at når vi på sigt får flyttet alt operationsudstyret herover, at så vil vi ikke have plads nok til alle instrumenterne, og derfor så valgte vi at tage det her reolsystem, for simpelthen at kunne have plads til endnu flere instrumenter og container. Fordi det her er jo kun et lille udsnit af det, som vi har. Og desuden så skal vi jo også bruge noget reolplads i forhold til, at vi har bakker, plastbakker og kurve, som vi bruger til at pakke utensilier i til operationerne. Og trådhylder, som er i operationsvogne, som vi primært bruger til at sætte instrumentsæt på. Samarbejdet med Sisi i forhold til, hvordan vi skulle indrette vores sterillager, har været rigtig godt fra første færd af, må man sige. Det skyldes nok, at vi virkelig har haft brug for noget vejledning og rådgivning, og det synes jeg virkelig, at firmaet har præsteret rigtig godt. Kommet med rigtig mange forskellige løsningsidéer og fortalt noget om funktionaliteten og hvordan man egentlig kan få indrettet reolsystemerne, så det sådan set passer mere eller mindre efter det, som enhver sterilcentral måske godt kunne tænke sig. Vi har valgt på sterilcentralen i Randers at have støvplader på heroppe i toppen på vores reolsystemer, fordi at vi er inde i hygiejne niveau 5. Og det duer ikke, at vi har støv ned på vores utensilier, som skal ind på operationsafdelingerne, operationsduerne. Og desuden så gør det også meget nemmere for vores serviceassistenter at tørre dem af heroppe ovenover. Og det synes vi er den bedste løsning. Og så har vi også her på siden, hvor man kan have en lamineret side hængende, hvor man kan skrive for eksempel, hvad der er til de forskellige reolsystemer. Vi har nu sat det bare på med dymer på de her skuffer her,
men det var noget, man måske også godt kunne have herude på i stedet for. På det her system her er der også lavet en skinne på her, som man kan faktisk sætte brikker på i forhold til, hvad det er, man har stående på den forskellige hylder, sådan så at man kan få fyldt op, når at, der er ved at være tomt. Så vil jeg helt klart anbefale Sissi, fordi at jeg synes, at de er meget lydhøre over for, hvad det er, at man har behov for, og vil rigtig gerne være med til at finde løsninger til det enkelte behov, der måtte være.